Oh. Hvem er du? Friend? Nå, det er en af mine venner i... på PSN, okay. Fedt nok. At de sådan dukker op på den måde. Lad os se det brev her. Arnold's room. Fedt. Read letters. Paris, September 23rd, 1788. Dear Arno, I never thought I could be so bored in Paris. Can you imagine it? The greatest city in the world, and here I am, stuck in endless lectures from dawn to dusk. It's worse than that winter we spent in Strasbourg. Do you remember? When it snowed for a week straight, and we couldn't leave the house, and all the books in the library were in German. We convinced that cook the house was haunted by some young Frankish prince, and the poor man refused to leave his kitchen without a rosary in one hand and a Bible in the other. I miss those days. Magnificent. The things I'm learning from father's friends are, well, I wish I could tell you about them. Someday, perhaps. But not now. And not like this. But still, I find myself missing those days. Missing home. Missing you. Oh. Next time father comes to Paris, you must persuade him to bring you along. I remain always your Elise. Okay. Det var så det brev. Paris. Nej. Gå væk. Hvordan, okay. Sådan der. Fint nok. Fint nok. Skal vi se, hvad vi ellers har på minimappet. Vi har jo en del ting nu efterhånden. Club hall. Så har vi noget training. Jeg prøver lige det her training. Det synes jeg faktisk lige har lyst til. Det er lige her en... Oh. Nå, der er en tyv der nu. Nå, det er derfor. Det er derfor, der er larm. Ho. Here for a fight, monsieur. Come again. A training match, that is. An assassin can never be too well prepared. Isn't our mandate to work in the shadows? Stay undetected and all that. Call this the fallback option. Better to practice here in safety than pick a fight with ruffians in the streets. No? Touché. Touché. Sådan. Your skills are improving nicely. Er det så det her, jeg går hen, eller hvad? Progression, training room, discovered. Assassin rank 0 ud af 250. Fedt, man. Sådan skal det være, Steffen. I am at your service, monsieur. Launch training, tak for det. Heavy weapon, long weapon, det er den, jeg bruger. Start training mission, are you sure? Starting a training mission will teleport you to the training location. Yes. I'm sure. Ah, så har vi en af de her loading screens igen. Og der kan gå, der kan gå lige fra 10 sekunder til 5 minutter med de her loading screens. Det er, som jeg sagde måske også i sidste video, den eneste downside. Whoa. Jeg har ikke set ham. Bravo. Bravissimo. Sådan. Hvor er den anden der? Sådan. Yeah. Det går sgu da meget godt. Oh. Det er godt, det bare er training session. Tag ham. Okay. Well done. Keep practicing and you'll be unstoppable. Det gik sgu da meget godt. Memory complete. Long weapon. Continue. Okay, så kan vi sige, at vi har prøvet det. Og velkommen tilbage til loading screen. Heldigvis tager det ikke så lang tid. I hvert fald ikke, da vi skulle have en af. Sådan. Nej. Jeg gider ikke mere.
Må jeg ikke komme ud? Jo, godt. Okay. Så kigger vi lige på mappet her. Jeg synes... Solve the riddles to recover fragments of the Nostradamus disk. Skal vi lige prøve at snuppe en kiste en gang? Det synes jeg, vi skal. Oh, nej. Du skal ned. Tak for det. Okay. Og som jeg også sagde i sidste video, at det er utroligt så glad jeg bliver, når jeg ser folk, der liker mine videoer. Så det er jeg glad for, at I gør. Glad for, at I liker videoerne. Glad for, at I skriver kommentarer. Positive kommentarer. Det er altid dejligt. Så tak for det. Take that. Stupid motherfucker. Sådan. Okay, fint nok. Var der ikke en tyv, der slap af et eller andet? Slap af sted? Et eller andet sted. Sted. Lute. Han har kun 3 penge. Og en fork. Okay. Smoke bomb. Når han er deroppe om tyven. Skal ind til kisten. Skal vi lige gætte på, hvor mange der er? Jeg gætter på, der er 100. Jeg gætter på 100. 300! Jeg tror, det er anden gang, jeg har fundet en kiste med 300. Fuck, hvor fedt. Jeg har fundet en masse kister med 100, og så har jeg fundet 2 med 300. Det er sgu da fint. Nå, vi kigger lige på mappet. Vores næste mission, den er herhenne. Den skal vi også i gang med på et tidspunkt. Men vi kan lige så godt lige lege lidt med nogle kister. Og de her røde nogle, dem kan jeg ikke tage endnu, tror jeg ikke. Hvor er det, jeg er henne? Der. Der er en kiste der. Den der kiste, den tror jeg, den er inde i et eller andet rum, hvor jeg ikke kan komme ind. For jeg har kigget. Vi kan prøve den der. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er, men... Hvorfor ikke? Bare prøve. Jeg synes, den peger nedad. Lad os se. Ej, det er lige her. Tror jeg. Er det bare det her? Good afternoon, Sam. What the fuck? Var det bare det her? Nå, men så renoverer vi lige lidt. Det har vi gjort. Arkitekturen, the hall, det kan vi godt, fordi vi har lige fundet en kiste med 300, så hvorfor ikke lige bruge 250 af dem på at renovere vores hotel? The previous owners must have walled off a room in the main hall. Perhaps you'd be interested in what they found. Okay, in the main hall. Okay. Skal vi bare have fundet den der main hall? I don't know where it is. Oh, er det ikke herinde? Ja, jeg tror det er lige her. Fedt. Hvad er det? This letter is written in a strong, flowing hand in a calligraphic style popular near the end of the last century. Following are the words of brother, assassin Louis Joseph d'Albert de Luyens. Comte d'Albert. Master assassin. Der er godt nok meget læsestof her. Det tror jeg ikke lige, jeg har tid til lige nu. Det var det, der var herinde, så. Lad os lige se, om vores kiste her, den er blevet fuld igen.
Det er den ikke. Om 4 minutter. Jeg kan give et afternoon, må I sige med fine sure, hvis I kan afternoon. Okay. Men lad os så småt begynde at bevæge os hen mod vores næste mission, som er her. Det synes jeg, vi skal. Hvorfor ikke? Den der kiste har jeg også prøvet at finde. Den kan jeg ikke finde. Jeg tror, det er fordi, den er under grund. Underground, baby. Skal vi se, om der er nogle kister på vej derhen? Vi er der. Er der nogle kister på vej derhen? Enten den der... De røde og de blå kister, dem tror jeg ikke, jeg kan låse op for endnu. Men jeg er ikke sikker. Der er en kiste der. Den prøver vi lige at løbe hen mod. Så De næste par minutter, det bliver bare noget løben. Dejlig løben. Så kan I se. Sådan, så kan du kraftedeme lære det, din bøskal. Ikke fordi jeg har noget imod bøsser, men... Okay, jeg tror vi løber den her vej. Og nu har vi også rigeligt med smoke bombs, så det er jo fedt nok. Så kan I se, hvordan det ser ud, hvis I ikke har set det før. Bare open world. Det er mega fedt. Åh, oh, jeg tror lige, jeg kæmper med ham der. Hvad? Hvad? Huh? Er der noget, du vil? Er der noget, du vil, hva'? Sådan. Fuck dig, man. Kraftedme ikke tro, jeg kan gå i krig med mig. Lute, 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 lute. Op den anden. Lute, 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 lute. Godt, så er det eddermame med at komme væk. Nu er jeg også fuld medicin og alt muligt. Jamen, ved du hvad? Det kan simpelthen ikke blive bedre, det kan det ikke. Det kan simpelthen ikke blive bedre. Nu ved jeg godt, de sidste tre videoer her, de har været sådan lidt... Ikke med missioner, de har bare været sådan lidt tullet rundt. Men det er også det, man skal i Assassin's Creed. Der er jo en masse forskellige ting, hvordan man bare kan hygge sig. Oh. Hvad er det her? Accept and track Saturnus difficult. Ah, det gider vi ikke lige nu. Men hvor er den der kiste? Den var der, han. Jeg tror lige, vi prøver at finde vej til den dejlige kyste med forhåbentlig mange penge til Steffen. Spring! Op, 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 op. Ned. Og så ind i vinduet. Ind i vinduet, ind i vinduet. What the fuck, man? Irriterende, når de ikke gør, hvad man siger. Tøg med dig, dit dumme svin. Lute, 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 lute. Lute, lute. Jeg tror lige, jeg løber lidt væk. Så op igen. Sådan. Vi skal altså lige nå... Inden jeg stopper videoen, skal vi altså lige nå... Og have den her kiste. Synes jeg. Kan du komme ind? Tak for det. Hvor er den henne? Den er lige der! Yes! Okay, hvad gætter vi på? 100! Jeg gætter på 100. Ja, 100. Sådan. Fedt nok.